Esther og Maja er ude at købe ind til en fest, Esther holder i aften. Kan vi ikke købe den her også? Jo, bare tag for fanden. Tag et par vodkaflasker også. Hvem med ham der Jesper fra i går? Ja. Ja, kommer han i aften? Jo, han kommer. Jeg tror virkelig, han er the one, Maja. Det er sgu fedt for dig, at du får noget. Hvad laver du? Hvad mener du? Skal du ikke betale for det der? Det gør jeg da bare ved kassen. Hvad med det her, Esther? Ja, bare tage nogle kasser. Hvad så? Hvad så? Har du set ham der Jesper endnu? Hvad? Ja, har du set ham der Jesper? 2 sekunder, Maja. Jeg kommer lige om lidt. Hej, jeg hedder Esther. Hvad hedder du? Hvad? Jeg hedder Esther. Hvad hedder du? Martin, det er dig, der holder fest, ikke? Jo. Hvad har kostet meget for alle de her ting? Ja, jeg har masser af penge. Hvad laver du der? Jeg laver, hvad jeg har lyst til. Det er mine forældres penge. Nå, altså, hvad laver dine forældre så? De er døde. Det er jeg da ked af. Ja, men hvad laver du? Mens Esther stod og talte med Martin, glemte hun alt om Jesper, som hun havde mødt dagen før. De snakkede i flere timer, og Esther forelskede. Næste dag mødtes Esther og Maja på en café inde i byen. Hvad skal du have? Jeg tror bare, jeg skal have en sandwich og en dansk mand. Vi skal have champagne, og så skal vi have en stor rød bøf med banæs. Du er sulten, bare? Tjener, er vi klar til at bestille? Hvad kan jeg hjælpe med de damer? Jeg skal bare have en tun sandwich og en dansk mand, tak. Ja, og så skal vi have en stor rød bøf med banæs og en stor række pomfritter. Og så skal vi have 2 flasker champagne. 2? Ja, selvfølgelig. Fik du snakket med ham Jesper i går? Jeg mødte en, der hed Martin i går. Martin? Ja. Han er nok den lækreste mand, jeg nogensinde har mødt. Og klog. Maja, det skulle ham, jeg skal giftes med. Hold da op. Jeg troede ikke, du ville giftes. Han har ændret alt. Jeg kan ikke forestille mig at møde nogen, der vil være bedre for mig. Hvad så med Jesper? Om aftenen skulle Esther mødes med Martin igen. Hej Esther, godt at se dig igen. Hej. De mødtes på en bar inde i byen. Jeg kan lige over og købe en flaske champagne. Hej, hvad skal du have? Jeg skal bare have den dyreste champagne, jeg har. På en søndag aften. Da Esther gik tilbage til Martin, følte hun slet ikke samme interesse som før. Til gengæld havde bartenderen fanget hendes opmærksomhed. Er der noget galt? Hvad? Du virker lidt fraværende. Ja, 2 sekunder, jeg skal lige ringe. Maja, jeg tror, jeg har mødt den eneste ene. Det er godt at høre, at Martin virkelig var den rigtige. Jeg glæder mig til at møde ham. Martin? Nej, jeg har mødt den anden. For helvede, Esther. Hvad skete der med Martin? Det var bare... Nå, men hvad hedder ham den anden så? Det ved jeg ikke, han er bartender. Skideflot og sjov. Jeg skal op og snakke lidt med ham nu. Hvad med Martin? Er du ikke sammen med ham nu? Nå ja, kan han ikke bare gå? Ej, for fanden. Det skulle da synd for ham, Esther. Ja, men ham er bartenderen. Jeg tror virkelig, han er the one.